Promille, lektion 2. I lektion 1, der lærte vi sådan rent teknisk, hvordan vi kunne lave promille om til en brøk, altså til tusindedele, og hvordan vi kunne skrive den som decimaltal. I lektion 2 handler det i princippet om det samme. Nu skal du bare selv prøve at tænke lidt med. På tavlen har jeg skrevet 77 tusindedele. Inden jeg om lidt skriver, hvad der skal stå på den side af lighedstegnet og på den side af lighedstegnet, så prøv lige at tænke et øjeblik selv på det, du lærte i lektion 1. Nu har du fået lov at tænke lidt. Promille, det kunne vi også kalde tusindedele. Jeg kan starte med at skrive promilletegnet herude, promille, fordi vi snakker tusindedele. Hvor mange har vi af dem? Vi har 77. Altså, nu har vi to udtryk for det samme. 77 promille, 77 tusindedele. Nu skal vi konstruere det som et decimaltal. Efter kommaet skal vi jo altså have enerne ud på tusinddelenes plads. Er vi enige om, at vi har 7 enere, så på tredje plads efter kommaet skriver jeg et 7-tal. Der var også et 7-tal foran det. Så var der ikke flere foran, så der kommer et 0 på den sidste ledige plads. Så altså 77 tusindedele er et 7-tal ude på tusinddelenes plads, og de 7 tiere foran. Og så har vi konstrueret vores decimal på den måde, at der står 0,077, altså vores decimaltal er 0,077. På samme måde i eksemplet nedenunder, jeg har skrevet herude på decimalpladsen 0,036. Du skal lige have lov at prøve at tænke selv et øjeblik, hvad skal der stå som brøk, og hvad skal der stå som promilletal. Vi snakker promille, så jeg starter med at skrive 1000 under brøkstregen. Så skal jeg ud og kigge herude. Der er 6 enere, og der er 3 tiere. Der står altså 36. Så jeg skriver 36 tusindedele. Tusindedele kunne også udtrykkes med promilletegnet. Og der var 36 af dem, altså 36 promille, er 36 tusindedele, er 0,036. I tredje stykke på tavlen har jeg skrevet 126 promille. Tænk lige et øjeblik, eller skriv eventuelt, hvad skal der stå som brøk, hvad skal der stå som decimaltal. Ligesom før, vi snakker promille, vi snakker tusindedele. Så hernede under brøkstregen er det nemt nok, ligesom i de andre. Det er tusindedele, vi skriver. Hvor mange har vi af dem? Vi har 126. 126 tusindedele. Enerne skal ud på tusindedelenes plads. Vi skal altså have enerne ud på tredje plads efter kommaet. På enernes plads står der et 6-tal. Foran et 2-tal. Og på næste plads et 1-tal. Så er vi færdige. Nu står der 0,126. Altså 0,126 er det samme som 126 tusindedele, er det samme som 126 promille. Og lige en sidste gang, og den er dem der er lidt svære, dem her, når vi kommer under 1. Måske ikke svære, vi skal bare lige tænke os om at have den her regel med, hvor enerne skal stå. Du skal lige have lov at tænke et øjeblik, inden jeg skriver. Mens du lige tænker færdig, skriver jeg tusinddele, fordi promille handler jo om tusinddele. Der er ikke nogen hele, der er 0,9 af dem, så jeg skriver 0,9 tusindedele. Den her måde, vi sådan kunne konstruere det på, uden sådan at regne på det, men bare sådan rent teknisk, det var jo, at vi skulle skrive enerne ude på tusinddelenes plads, når vi snakker om tusinddele, men der er 0 af dem, så ude på tredje plads efter kommaet skriver jeg et 0. Da der heller ikke er nogen flere derhen af, så må der jo også være nuller på de to pladser. Men bag ved enerne, altså der hvor vi havde 0, jamen der havde vi jo 0,9.
Så altså bag ved enerne, det bliver her på næste plads efter kommaet, der kommer vi et 9-tal. Så altså 0,9 promille er det samme som 0,0009, fordi der var 0 foran kommaet og 9-tallet først bagved. Det var slut på lektion 2.